Hej og velkommen til IBC IT video. Med videoen her viser vi et lille bitte udpluk af, hvad det er, I kan lære på en af vores mange IT-kurser. Vi udbyder IT-kurser til nybegyndere og helt op til øvede og eksperter. Den her opgave er en lille udfordring, som blev stillet i forhold til vores Facebook-side, som jo så kan anbefale at gå ind og like. Den hedder IBC IT. Og på den kom der en af vores fans ind og spurgte os ad. Hun havde behov for at sende et Excel-ark, hvor et af arkfanerne her simpelthen blev skjult og låst, sådan at modtageren ikke kunne åbne den op. Normalvis så kan man sige, så kan man jo gå ned og højreklikke på arket, og så sige, at vi vil gerne skjule det her ark. Men det kan være jo, når man modtager det, går op og igen, og sige formateres under skjul og vis, sige at vi gerne vil have vist ark, og så får du mulighed for at vise det ark, der er skjult. Og så er vi kommet lige vidt. Nej, det vedkommende gerne vil have, det var, at simpelthen, at der vil være nogle informationer, som visse dele af modtageren ikke måtte se. Og i det her tilfælde har jeg lagt nogle rabatsatser ind her, som skal være skjult for modtageren. Og jeg spurgte ud på Facebook om, med en lille udfordring, om det kunne lade sig gøre. Hun havde fået at vide, at det kunne ikke lade sig gøre af alle hendes kollegaer. Men det kan det. Med et lille trick, hvis jeg gerne vil ønske at skjule ark 2, så kan jeg simpelthen gå ind og højreklikke på det og sige vis programkode. Når jeg gør det, så kommer jeg ind i det her Visual Basic. Og det er ikke helt så farligt, som det ser ud. Men hvis jeg ønsker at skjule ark 2, så kan jeg markere det. Og det skal jeg gøre her i Project, og nede i Properties er der en, der hedder Visible. Og hvis jeg hernede går ned og vælger og siger Very Hidden, så er det fuldstændig skjult. Og hvis jeg ydermere gerne vil sige, at der skal en lås på, fordi hvis nu der er nogen, der kender den her Visual Basic fidus, så skal man altså også kunne en kode på den. Og det kan jeg gøre ved at gå op og vælge Tools og sige, at jeg under Project Properties gerne vil sætte en protection på, og jeg klikker simpelthen Lock Project for Viewing, og så angiver jeg en kode, og det er så naturligvis en, man skal kunne huske. Og nu kommer jeg lige til sådan der, og gentager koden sådan, og trykker OK på den. Så lukker jeg Visual Basic ned, og nu, som I kan se, så er ark 2 altså fjernet her. Formlerne fungerer stadigvæk, men nu er det altså væk, og nu går jeg ind og gemmer, vælger gem som, vælger at gemme det med aktive makroer og giver det et navn. Jeg siger salg med rabat, og vælger at gemme den her på mit skrivebord. Sådan. Lukker Excel ned igen, finder mit Excel-ark og åbner det igen, aktiverer indholdet og siger, hvis jeg nu ville, jeg kan stadigvæk ikke se det, men hvis jeg nu kendte den her lille Visual Basic effekt, så ville jeg altså gå ind og sige højreklik, vis programkoden, men her bliver jeg så stoppet af, at jeg skulle kunne et password. Og naturligvis kan alt hackes, men vælg et password, som giver lidt fornuft, og så er det altså rigtig svært. Men hvis man ønsker at gå ind og ændre det, så indtaster man det velkendte password, klikker OK, og så er du tilbage igen. Vælger det ark, som du gerne vil låse op, gå ned og vælge Visible, og siger Sheet Visible, og lukker det ned igen, og bum, så er det tilbage igen. Sådan gør man det, og jeg håber, at videoen her har været lærerig. I kan bruge den i virksomhederne, hvor det er, når I skal sende Excel-ark ud, uden at skal til at slette og gemme, og jeg ved ikke, hvad der er for nogle krumspring, man ellers laver. Det er en super nem måde at arbejde på, og det sparer jer for en masse tid. Så hvis I gerne vil lære mere om det, så meld jer til, gå ind og kig på vores itkurser.net, og meld jer til vores Facebook-gruppe, og så vil I modtage en masse lækre, gode informationer, som I kan bruge i jeres daglige arbejde, og gøre det lidt meget lettere. Til vi ses igen. Hej.